Ja, og så skal vi altså videre til FC Midtjylland mod FC København, som jo altså også var en vigtig kamp for i hvert fald FC København i forhold til deres placering. Og for FC Midtjylland. Og især for FC Midtjylland, ja. Altså, de havde også kniven på struben. Og til sidst var de vel nødt til at være afhængige af andre resultater for at få den her playoff-plads. Mads R. og Vahid i første kamp, ja. Hvor Mads R. kommer foran 2-0 efter kvarter. Rigtig, rigtig flot spil, og man tænker sådan lidt, hold op, hvad sker der her? Det er en kamp, vi skal gå ud og vinde den her, fordi den er faktisk, den kunne gå hen og være rigtig vigtig med forskellige resultater. Så, og den var også super vigtig for FCK i forhold til det her 1 og 2, ja. Så de, jeg kunne snakke lige med Mads R. inden de skulle ind til den kamp, den ville de bare vinde for at være sikker på at få førstepladsen, og det er også, altså man sætter lige standarden ved at blive nummer 1 og viser de andre, at okay, vi efter 16 kampe eller efter 16, hvor mange runder er det, vi har spillet, så er man altså nummer 1, ja. 15, ja. Og det er flot af dem, at de ender derop. Og jeg tror heller ikke, der var andet end et krav om en førsteplads fra North, altså som ligesom har været inde i projektet, og også fra FCK. Altså, de går ind og investerer hæftigt i nogle virkelig, virkelig dygtige spillere, som kommer til lige inden Superligaen starter, eller i Superligaen starter.